Hej og hej. Hej så, vi er ultrakagerne.dk og det er mig og Mikkel, som vil starte en kanal. Mikkel, tag nu din rustning på, ikke fancy mode lige nu. Okay. Prøv at lave en video her. Okay. Sådan her du skal se ud. Sådan. Du er bedre. Ikke fancy mode lige nu. Desværre. Kom. Okay, vi vil lave en video, hvor at vi bare PvP'er mod hinanden. Og så prøv at se. Ja, jeg ved hvad den skal hedde. Den skal da hedde Mikkel mod Theis. Ja, taber. For stygt. Den hedder Mikkel mod Theis. Au, det går ikke så godt. Kom. Nå, men vi skal kæmpe mod hinanden, og så de bedste ud 3, og så ser vi hvem der vinder. Det gør jeg. Spoilers. 3, 2. Sådan. Nå ja, vi skal lige introducere os selv. Jeg hedder Theis, og det er mig. Det er mig. Og det der, det er Mikkel. Ja. Yeah. Ej, det gjorde jeg bare ikke. Jeg skrev. Jeg hed. Ja, flot. Jeg ramte den forkerte knap. Nå, ja. Det er... Ja, vi vil starte en kanal. Ja, kom nu bare. Ja, okay, jeg er klar nu. 3, 2, 1, nu. Hvordan kan du Fordi jeg er syg. Au. Jeg er ordentligt syg. Okay, nu skal jeg nok. Har du fået bogen? Kom frem, lille ven. Du rammer hele tiden med det der. Au! Fuck det nederen. Ramte du? Nu vær I vil sige væk. Okay. Så tror jeg lige vi slapper af, ikke også? Nej, hov! Kom her. Der er tørt. Lort. Victory dance. Woo! Victory dance. Jeg mangler en svar med du. Nå, det har jeg. Undskyld. Nå, ja, vi prøver igen. Skal vi sige en buekamp og 2 sværkamp? Jeg vandt buekamp. Nej, okay, det var bue og sværkamp. Nej, det er lige meget, vi tager bare. Det er lige meget. Hey! Det er en spider. Gå væk, jeg troede det var dig. Okay, 3, 2. Ja, okay. 3, 2, 1, go. Det så godt, du hoppede ned. Hvad snakker? Men giv dig, hey. Kom så! Ja, okay, jeg havde ikke fuld liv. Prøv lige at tage mig. Nej, du... seriøst. Jeg skal bare lige have fuld liv. Snyder! Du snyder så groft, du gør. Jamen, jeg skal bare lige have fuld liv. Okay, jeg skal komme ud nu selv. Au, for fanden! Det er så godt, det der! Det er snyd, det der! Okay. Det er så meget snyd, det der. Så jeg hver gang ser mig, jeg er mand, og så hopper ud, ikke også? Hvor du så bliver jeg bare skudt ned i lavaen. Kom, er du klar? Ej, jeg er ikke fuld liv, jeg er kun 2 HP. Okay, vi er klar nu.
klar. 3, 2, 1. Dø, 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 dø. Au. Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? Det plejer vi omvendt. Nej, jeg har heller ikke fuld liv. Nå, det er lige meget, det er lige meget, det er lige meget. Fuck dig af. Hvis jeg vinder. Nej, 1-1. Jeg havde heller ikke fuld liv. Eller de tror jeg ikke, jeg så det ikke. Det kan godt være... Nej, så hopper jeg ned i lavaen. For fanden, Thijsi. Ja. Okay, du skal lige fremkalde mig Thijsi. For det. Undskyld. Du siger bare til, når vi er klar. Jeg er klar. Der står 1-1. 3, 2, 1, nu! Du havde bare sigtet på mig, ja. Nej, hov, jeg smed min bue, fuck. Det er du godt af. Oh, fuck. Slår med min bue. Flot. Hey, sted, time out! Nej! Det kan du ikke sige, du kan ikke. Ja, time out. Der står 2-1. Og det er sidste kamp. Ja. Og så Det er slutter altid vi. sidste kamp for mig. Hvis jeg vinder. Eller, hvor lang tid er det gået? Jeg tjekker lige, det skete bare ikke lidt der. Sæt timerne i gang. Okay, vi spiller bare den her færdig. Vi spiller bare lige... Okay. Har du glemt det? Flot. Det er på grund af, at vi så mange fails på én gang. Så kan vi det godt lide. Kom så. Kom nu. Ja, okay. Det er nogle fancy bukser, du har der. Jeg elsker dem. Men vi starter nu. Jeg skal bare lige have min bukser på. Så. Okay. 2 sekunder. Jeg tror, der kommer nogen ind til mig. Ja, vi venter. Ja, vi vender tilbage lige om lidt, okay? Ja. Og vi er tilbage. Det var bare lige en hurtig pause. Nå, er vi klar? Jeg er klar. Hallo, okay, vi er i gang. Tyson, vi er i gang. Nej, så har jeg ikke flere pile. Vi bliver nødt til at... Jeg bliver nødt til at stå op mod svær. Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? Når du har taget guldbukserne på, så kan jeg ikke ramme. Du er stadig i game mode, du er. Ja, du er. Fuck, jeg glemte det, sorry. Ja, vi tager om. Jeg glemte det der. Kom, det skal kun være sværkamp, for ellers er det ikke fair for mig. Okay, sådan, nu. What? Nej, okay, jeg er ikke fuld liv, Vi skal til at skynde os. Ja, men jeg er ikke fuld liv. Hallo, jeg er ikke fuld liv. Ja, okay. Jeg troede, at du løb hen. Hallo, jeg har fuld liv. Fuck, seriøst, Kom så. Jeg vil ikke tage... så Nej, lol. Nå, vi skal til at slutte af. Ja. Og jeg vil gerne slutte af med at gøre sådan her. Du ved ikke, at jeg er healet. Kom, vi skal til at slutte af. Ja, vi skal til at slutte af nu. Lad nu være, Mikkel. Vi skal ikke til at gøre det der. Okay. Okay. Vi siger farvel. Mange tak, I så med. Vi siger farvel herovre. Kom. Ja. Der hvor vi startede. Og I skal abonnere. Okay, og det her er en vigtig besked. I skal abonnere. Du skal kigge på mig. I skal abonnere, eller jeg kommer med jer. En diamondsværd og stikker den op i røven på dig. Det var bare det, jeg havde lyst til at sige. Ej, det bestemmer I selv om. Vi Gør bliver det. glade, hvis I gør det. Ja. Men vi ses. Jeg
Jeg lægger, og hvad sker der? Nå, vis, kom her. I love you. Ja, herover kom. Vi tager billedet. Hej. Vi ses. YouTube. Ha' det godt. Hej.